Det gør det vel lidt mere fair. Men hvorfor noget i næsen? Så jeg har et handicap. Hvad skal du med lugtesans i kamp? Lugte frygt. Lord Waterson, nu må du betale for din ugerning. Vælg dit våben, kampstave eller næverne. Våben? Er du vanvittig? Næver, jeg vælger næverne. Udmærket, jeg vælger staven. Vent, jeg tror vi... Du kan gemme dig, men du kan ikke løbe. Leslie, din saks! Ja, kom her, din kujon! Er der ingen farlige instrumenter tilbage på skolen nu til dags? Gumbo, brug den her knast her på frit! Hey, wow, stop! Kan vi ikke bare snakke om det? Kan du kun gøre én ting ad gangen? Jeg kan bevæge min krop og mund på samme tid, så jeg kan slås og samtidig fortælle dig, hvor elendig du er! Hvis du vil slå mig, skal du være hurtig! Mener du hurtigt til at sove? Darwin! Køkkenet! Jeg skal bruge et sværd! Noget mere hardcore. Okay, noget mindre hardcore. Aha! Nå! Gør dig klar til mit næste træk. Kom tilbage og slås, udulige orm! Hvorfor er du så ond og sarkastisk? Kan du godt være? Au! Hvad er der galt med dig? Jeg forsvarer min ære! Skulle det være adværdigt at drille en lille pige? Lille pige? Ikke mig, min søster. Nå ja, selvfølgelig. Skal jeg minde dig med mig? Hva angår mig og din søster, angår ikke deg, din skjermløse bleie? Du, det er ganske vanskelig å løse dette problemet om jeg ikke vet hva som skjer! Jeg kan skrive en hel bok om hva du ikke vet. Det ville ikke vært stor nytte for deg da. Det ville ikke vært noen bilder i... Vel, om jeg skal få juling vil jeg vite hvorfor! Dine vesentlige dårlige kampferdigheter kan ha noe å gjøre med det. Kan jeg please ha en normal samtale med deg? Jeg vet ikke. Kan du? Ok, det holder. La oss stoppe. Ja, dette fungerer ikke uansett. Jeg nekter å kjempe. Jeg tror det var Gandhi der en gang sa, "Mann, slåss ikke. Ta bare en slapper og så blir alt godt igjen." Og det betyder at vi to kan finne en løsning. Hva sier du? Jeg sier stopp, da tar vi din våpen! Au, så er det nok! Det er slut. Fortell meg nå, hvorfor hader du min søster? Der var engang en lille dreng, der... Kom nu til sagen, makker. Det er mig, der er drengen. Historien handler om mig. Nå, undskyld. Fortsæt. Billy var engang en glad dreng. Moder og fader var velstående og behandlede ham godt. De gav ham alle slags goder og gaver. Og i skolen var han den bedste i klassen med et utal af venner. Ja, unge Billy havde det perfekte liv. Men nogle gange er perfekt ikke nok. En dag mødte han en mageløs ung dame, som han havde meget til fælles med. Han gav sit hjerte bort, men hun afslog hans gestus og rev hjertet i tuge. Såret og ydmyget gemmer Billy sig i skyggerne af spydighed og sarkasme. Okay, for det første, hvordan gjorde du det med hænderne? Det var fantastisk. Og for det andet, og hvad så, makker? Lille Billys liv er fantastisk. Han er meget klog og rig, men Anna-Is elsker ham ikke, så nu er han helt knust. Tingene er ikke altid, som man forestiller sig, makker. Hvad mener du? Jeg mener, at alle er en smule ulykkelige. Der er højpunkter og lavpunkter. Og forresten, for de fleste vedkommende er livet noget møg. Så hvorfor gør det værre ved at slås? Jeg føler mig temmelig fjollet. Fjollet, Billy. Det er okay, makker. Jeg vil gerne bøje mig ned og give dig et knus, men jeg spiste den dumme kampstav. Gider du? Selvfølgelig. Det vil være mig en... Hvor har du været? Jeg skal bruge et rigtig stort tilløb. Er det her en af dine lavpunkter, du nævnte? Hvor mange knoglebrud? Tre. Ja, noget af den dur.